Jeg tror, hende der sover. Nu skal du huske, at jeg skal have den ene af de her. Ja, vil du også have salat? Så jeg må ikke tage noget salat? Du bliver ikke smadret. Er det bare nok? Ja, det er sådan noget. Ja, men det er jo lige med. Jeg tror ikke, du bliver smadret hende. Men det er så sjovt at sige, når man tænker på at stive, hvem der lige har penge. Det sjove er, at den var mange. Det var ikke at sige. Jeg skal ikke. Så får jeg en kniv, og så gør jeg ligesom kniven, så sætter jeg det der. Ja. Men der er stadig 8 lyster tilbage. Og dem, der var i opvarmning, kan være smart. Jeg kommer på 3 eller 4. Har du mit nummer? Har du ikke mit nummer? Så skuffet. Det var bedre, vi ikke havde bestillet. Ja. Hvorfor tror du ikke det? Ja.